man laver. Så er sammen med Tejt Samsø, som skal synge sang nummer 8. Step it up. Og du har lige været på scenen og blevet præsenteret som en af deltagerne. Hvordan har du det i kroppen lige nu? Hvordan har jeg det? Altså, jeg har bare sommerfugle, og jeg er tændt og spændt og glæder mig helt kolossalt meget. Ja. Og selvom du ikke har været med i Melodi Grand Prix før, så har du alligevel stiftet ret meget kendskab med en Grand Prix-legende. Du har været med i Sebak. Det har jeg. Jeg spillede Thomas Sebak. På godt og ondt, og det var en fantastisk oplevelse. Altså, han lægger hans liv og hele hans, al hans musik lægger mig meget nært. Så bliver jeg spurgt om det så kan bruges i den her sammenhæng. Jeg kan bruge min sceneerfaring, håber jeg. Men altså, jeg har jo næver ligesom alle andre, så det er jo bare på dagen, om man bare gør det, ikke? Og bare gør det sit allerbedste. Det er det, jeg håber på. Var du Eurovision-fan eller Melodi Grand Prix-fan før Sebak, eller er du blevet det? Altså før Tommy Sebak? Eller før musicalen Sebak? Nå, ja. Det var jeg. Vi lavede, altså Sebak-musicalen kørte til for et lille år siden. Jeg tror, det jeg husker bedst er Wings of Love, faktisk, i år 2000, da vi vandt internationalt med den. Det var en kæmpe oplevelse. Det husker jeg tydeligt. Ja. Så det er måske også en af sådan favoritsangene, eller? Ja, jeg vil sige den, og så jeg kan ikke komme udenom Under Stjernerne på Himlen, fordi at den lægger mig bare så nært. Altså, det er en af de smukkeste sange, der er skrevet, og fordi jeg kender forhistorie og det ene og det andet med hensyn til ham og den sang, så er det bare noget, der lægger mit hjerte nært. Ja. Ved du skal op imod en anden Sebakker, hvis man kan sige det på den måde. Rasmus, som også han har også været med i Sebak musicalen, har han ikke? Ja, jeg tænker om der kommer sådan en intern kamp. Men hvordan har du det med sådan konkurrenceelementet generelt? Altså, jeg er ikke god til jeg er en dårlig taber, men jeg vil sige, at jeg tror, at det her format, og når det bliver så stort, som det er nu, og jeg også kan mærke allerede nu med jer, alle jer, der kommer og spørger ind til det ene og det andet, så er jeg allerede stolt. Altså, jeg er også stolt over at være her nu, og jeg er stolt over at stille op. Jeg vil rigtig gerne vinde, men jeg er også klar på at blive en placering, der måske ikke vinder. Hvordan reagerer du, da du hørte den her sang for første gang? Jeg reagerede, forhåbentlig tror jeg, at jeg reagerede på den måde, man helst skal reagere, når man bliver spurgt, om man vil synge en sang. Så sender de en sang til mig, og så hørte jeg den første gang, og der reagerede ved at stå og lige nynne med, eller hurtigt lige fange, at den var catchy, den var en fest. Og så kunne jeg bare godt mærke mig selv synge den. Altså, min stemmekvalitet passede til den, synes jeg, da jeg begyndte at synge med på den. Det var egentlig første level, og så fik jeg lidt mere info, og fik så at vide, at sangskriverne var Christoffer Stjerne, står lige her, og Nana Larsen og Lise Kappel. Og jeg vidste godt, at Lise Kappel bare... Jamen, det er jo sådan et kvalitetsstempel, ikke? Så det gjorde mig sådan lidt tryg. Ja. Har de givet dig nogle gode fifs med på vejen om, hvordan man skal agere i Melodi Grand Prix? Jeg tænker, Lise Kaple har jo om alle... Hun må vide, hvordan man vinder. Ja, hun ved det hele. Altså, hun ved alt. Jeg har ikke spurgt hende til råd endnu. Jeg har sparet med hende i forhold til sceneshow. I forhold til, hvordan vi skal performe sangen. Men jeg kommer til at bruge hende. Jeg kommer til at bruge hende. Spørger hende om ting. Ja. Det er hun god til. Ja. Ja. Jamen, ved du hvad, med de ord, så vil vi sige mange tak for din tid, og vi ses igen i Herning. Det var så lidt.